vi er færdige med at fortælle jer en hel masse, så skal vi jo se The Vampire Diaries. Skal vi lige se her, skal derinde, tror jeg. Nej, det er ikke, vi skulle derinde. Så skal vi, lad os lige se. Få det henne. Der. Så skal vi der. Så, kører det. Så når vi bare lige venter her, så skal der sgu nok ske noget. Håber vi. Venter lige på den lukker lidt her. Så kommer der noget very scary noget her. Hiding in the shadows. Går lige lidt op. Alone in the world. Until now, I am a vampire. And this is my story. Så lige herinde, så skal vi lige... Ja. Jeg har nye apps, vi skal